lige køre op, jeg startede sådan noget, fordi du kom op. Du er ikke hvor er det grimt. Nej, fuck. Okay, skub mig ind til tilløb og skub mig. Ja, jeg så døde det nu, det er lige meget. Hvad er det for helvede? Det her? Jeg kommer med tilløb. Tobias grin gør det bare endnu værre. Ej, hvor er det dumt, det her. Ej, hvordan kan jeg ikke til det her spil? Ej, jeg troede kun, vi skulle køre ned ad bakken. Nej, hvem kører ind i mig, når jeg kommer med tilløb? Nej. Hvad gør vi så? Fuck, hvor er det dumt, det her. Okay, det var en ret dårlig idé, ikke? Ej, Morten. Det var Mortens skyld. Prøv lige at se bluen, prøv at se bluen. Ja, det er det, man skal køre sidelæns. Prøv at høre, det der traktor der, det kan jeg, mand. Ja! Og vel køre og traktor, det er lige dig. Ej, Bob for fan. Yes, ui. Nej, jeg glider. Ej, Morten, nu går jeg ned nu. Nej! Hjælp! Du blev på bilen. Hjælp! Nej! Nej! Nej, Morten, nu går jeg ned. Ej, hvordan kommer vi ud af det her? Det er jo for hans sag.